tid til rundvisning af mit hjem. Så I kan se, indgangen er her. Fancy der, hvor man låser 2 steder. Hernede og deroppe. Der smider vi skoene. Vi har lige nogle paraplyer, og det her er til mine sko herinde, så vi pakker skoene væk. Det første vi ser er et værelse til venstre, værelse med til venstre og højre, små 7 kvadraters værelse. Så er der et toilet og håndvask. Der kommer et toilet mere på den her side. Opgang til en sal. Så skal vi se toilettet. Et fancy japansk toilet. Alt det der, det fatter jeg ikke. Det er sådan symboler på et eller andet, tror jeg. Det skal jeg prøve at se. Men ellers så bruger jeg mest den der. Der er ikke noget specielt som sådan. Jeg har ikke vasket røv endnu med den der maskine. I don't dare. Så er der så et badeværelse her. Det er så splittet ad. Det er også meget fint. Helt rent. Tada! Ja, nothing special. Så er der lige et ur derinde, så man kan holde øje med, at vi ikke må bade mere end en halv time. Det er fy. Og skal vi gå ind i køkkenet nu? Herinde i køkkenet har vi så et vaskemaskine, som vi kan bruge fedt af. Jeg har vask. Og så sådan en kogeplade, som jeg har ingen idé om, hvordan man bruger. Ja, det er meget fint. Der er sådan et vindue der. Man kan se ud til de andre her naboer, man bor meget tæt på hinanden. Så er der en tavle her, informationsboller, som jeg har fået at vide er super vigtigt, at jeg hele tiden holder øje med. But it's all in Japanese! I don't understand. Mine naboer. Jeg bor sammen med Masako. Så er det mig. Og om på anden sal, eller første sal, er der så en hel masse japanere. Jeg har kun mødt Tetsuya. Han er meget venlig. Hvad har vi ellers herinde? En masse lort. Og deres skraldespandssystem er crazy, som jeg ikke forstår noget af. Så vi har en generel skraldespand der, tror jeg, og så er der så 3 andre kategorier her, som jeg ikke ved, hvad er. Så har vi køleskabet, det er også rimelig fancy egentlig. Vi skal have pakket alting ind så og skrive navn på alle vores ting. Sådan at det ikke bliver smidt væk. Spændende. Aircondition. Det er det sjove. Lad os gå ind på mit værelse. Okay. Så har jeg en lås ind til. Mit værelse. 7 kvadratmeter. Der er lige plads til en seng. Og så har jeg et tøjstativ der, hvor jeg kan hænge mit tøj. Og et lille enmands skrivebord. Og så har vi så også et lille skab, hvor jeg kan have nogle få ting i. Jeg har lige vasket sengetøj, så der er lidt rodet. Ja. Det var så Arlenes house-tour. Jeg har ikke været ovenpå endnu. Det kan være, at vi skulle op og kigge. Og der er varmt op. Nå, det er meget hyggeligt. Det er basically det samme. Der er bare et enkelt værelse mere. Vaskemaskine. Toilet og håndvask. Og en masse værelser hernede er også. Så vi prøver at se, om vi kan kigge ud. Det kan jeg ikke finde ud af. Nå. Nej. Okay, jamen næste video er udenfor. Vi ses!